Hej og velkommen, og vi vil gerne snakke lidt om integralregning. Integralregning, det er det modsatte af differentiering. For eksempel hvis vi nu har en funktion, så vi differentierer f af x er lige med 2x. Hvis vi så vil differentiere den, så bliver det så f mærke af x er lige med 2. Men hvis vi nu vil finde stamfunktionen af det her, så har vi jo store f af x, som så er ukendt. Men for at vi skal finde stamfunktionen her, så skal vi bruge nogle regneregler til at finde stamfunktionen. Og det er så bare det modsatte, som sagt, af differentiering. Dermed så kan vi komme frem til, at store f af x er lige med 2x. Og så fordi vi ikke kan finde nogen konstant, så er vi nødt til at skrive plus k. Hvis vi nu for eksempel har en anden funktion, som den her, og vi så differentierer den her, så får vi f mærke af x, at den bliver til 2. Men hvis vi så vil finde stamfunktionen af det her, så kan vi kun ved hjælp af regneregler finde frem til 2x. Så for at finde alle mulige løsninger, så skal vi skrive plus k. Ja, vi har sådan en funktion her, som vi gerne vil integrere. Det vi gør, det er, at vi tager stor f af x, og vi så putter det i den her ligning her, hvor vi så tager funktionen med dx med hensyn til x. Her har vi nogle af de mest almindelige regneregler for integralregning. Vi vil gerne vise et eksempel nu. Vi har funktionen her, x i tredje plus 3x i anden plus 7. Den vil vi gerne integrere. Så vi skriver det op på den her måde. Store f af x er lige med det her integraltegn af x i tredje plus 3x i anden plus 7. Og så skriver vi det her dx bagefter, fordi det er med hensyn til x. Så bruger vi så de her regneregler, vi kan se herover. Først har vi 3x, det vil sige, at vi bruger den her regneregel x i ende. Og den kan I se herovre. Det får vi så til at blive det her en fjerdedel x i fjerde. Derefter har vi det her tretal, som bare er en konstant, som vi bare trækker direkte videre ned. Så har vi så det her x i anden, hvor vi bruger den regel, vi har skrevet ned herovre. Og der får vi så en tredjedel x i tredje. Så har vi så syvtallet her, som ifølge den her regel bare bliver 7x. Og det kan vi så forkorte ned. Det her det bliver det samme, det kan vi ikke forkorte. Men her siger vi 3x gange en tredjedel, og det kan vi lave om til 1. Så det fjerner vi bare. Og så har vi plus 7x. Så har vi så en løsning til stamfunktionen af den her funktion f af x. Det vi har gjort nu er, at vi har tilføjet den her k-værdi, som Andreas forklarede om tidligere. Og det har vi gjort, så vi finder alle samtlige løsninger til stamfunktionen til funktionen af f af x. Nu, hvor vi så har fundet stamfunktionen, så vil vi så finde den ukendte konstant ved brug af det her punkt. Det gør vi ved, da vi kender punktets koordinater, og dermed så sætter vi f0, da vi har et x-koordinat, der er 0, og så indsætter vi det på alle x-pladser. Og så da vi har et punkt på y-aksen, så sætter vi f0 er lige med til at være 2. Og når vi så går igennem det her, så er en fjerdedel gange 0 i fjerde, det er 0, plus 0 i tredje, det er 0, plus 7 gange 0, det er også lige med 0. Så tilbage så har vi kun konstanten og 2. Det betyder så, at vi har en k på 2, og det indsætter vi så i vores funktion. Vi vil nu gerne bevise, at arealfunktionen er lige med stamfunktionen til f. Vi har nu plottet funktionen f af x ind i et koordinatsystem, og den linje, I kan se her. Vi har nu 2 punkter på den her graf. Det ene ser vi her med x, og det bliver nødvendigvis f af x op ad y-aksen. Det andet herover har vi x plus h, og det er simpelthen fordi den her længde imellem de to, den kalder vi for h. Og y-værdien til den værdi må nødvendigvis blive f af x plus h. Så kan vi så finde 2 forskellige arealer af det her areal, som vi kalder delta A.
af x. Vi kan få det mindste areal, som er det, vi kan se her over og ned her, og det må nødvendigvis være h gange det her areal, eller den her længde, der er op til f af x, og det er det, vi kan se herover. Maksværdien, vi kan få for det her areal, det må så være herop til, og det bliver derfor h gange f af x plus h, og det er det, I kan se herover. Vi tager nu trin 1 i tretrinsreglen. Her har vi, at delta a, den er lige med a til x plus h minus delta a. Men det skal vi egentlig ikke bruge til noget lige nu, så vi går direkte videre til step 2. Her der dividerer vi delta a med h. Og hernede har vi, at a den er større end eller lige med det her minimumsareal, vi har herover, og den er mindre end eller lige med det her maksimumsareal, vi har herover. Og her kan vi så lige omformulere det en lille smule ved at dividere alle leddene med h, som er det, vi gør her. Så fjerner vi simpelthen h'et herfra, og herfra de går ud med hinanden. Og vi får altså, at f af x er større end, eller mindre end, eller lige med delta a, og f af x plus h er større end, eller lige med delta a. Vi går nu videre til trin 3. Det vi gør her er, at vi finder grænseværdien med h gående mod 0, fordi vi jo gerne vil finde differentialkvotienten til arealet. Det var det, vi gerne ville bevise heroppe. Vi lader som sagt h gå mod 0, og det må betyde heroppe fra, at den her f af x plus h, den går mod f af x. Det vil sige, at de her to går mod hinanden, og den her a af x, delta a, divideret med h, den må altså blive klemt inde imellem de her to f af x'er. Det vil sige, at vi får det her, det bliver lige med f af x. Og det passer så egentlig meget godt i overensstemmelse med det, vi prøvede at bevise i det her eksempel, nemlig at differentialkvotienten til arealet, den er lige med f af x. Skal jeg slutte? Ja.